udgangen af 2011, der får Danmark en ny postkasselov. Så er du en af de husejere, der har din postkassen siddet inde på husmuren, ja, så skal du have den skiftet ud. Du skal have din postkasse ud til Skel for at opleve den nye postkasselov, der kommer her i januar 2012. Så du skal ud og investere i din nye postkasse. Som husejer, der er du selv forpligtet til, at du overholder loven og er den opstillet i forhold til den nye postkasselov. Så gå ind på min nye hjemmeside, der hedder postkasselov.nu. Husk, det er ikke .dk, men .nu. Og ind på hjemmesiden, der har jeg skrevet lidt om, hvad den nye postkasselov den indebærer. Og også lidt om, hvordan du overholder loven, når du sætter din postkasse ud til skel. Jeg er selv vel i gang herhjemme, og jeg har sat den på en stander, som I kan se herovre. Jeg har monteret min postkasse, så den sidder 110 for brevkasseindkastet. Og ifølge den nye postkasselov, der skal den minimum være 1 meter, og den skal maksimum være 120 fra her, hvor du smider brevet ind. Og så skal den selvfølgelig ud i skel. Man kan sætte sin postkasse på sin skur. Nu har jeg et skur, der går ud mod skel. Eller man kan montere den på en stander som den her, hvor man lige graver et hul, stikker ned i noget cement og lægger til igen og monterer sin postkasse herpå. Det er op til en selv. Uanset hvordan, så skal du din postkasse afmonteret og sætte den ud til skel, hvis du ikke allerede har gjort det. Jeg hedder Michael Munkholt. Du har set Lav på TV. Tak for i dag.